Den lugter altså af asshole. The gang is back. The gang is back, ja. Yeah. I dag skal vi teste dyre produkter versus billige produkter. Okay, boys. Bum. Det er det til jer. Allerede? Allerede. Kan I se noget? Nej. Nej? Nope. Simon, kan du se noget? Nej. Hvor mange fingre er der her? 5. En fuckfinger, Simon. Altid en fuckfinger. Jeg har gjort det så mange gange selv. Så i første omgang, så det vi skal smage på, det er vand. Så til venstre har vi en helt normal kildevand, og til højre har vi helt eksotiske Fiji water. Det er stadig kildevand også, men ja. Simon, har du smagt Fiji water før? Ja. Jeg kommer helt i tvivl, om jeg har smagt det før. Problemet er, Mathias, jeg tror ikke, at du vil gide at købe en flaske Fiji water, for det koster 40 kroner. Det smager fantastisk. Voila, vand er vand! Det smager fantastisk, det er stadig vand! Altså, der er forskel på vand. Der er forskel på vand. I må begge to godt starte med at drikke det glas, der er i jeres højre hånd. En ting, der er til at tage mig. Altid, Shui, jeg elsker dig, men hver gang han spiser eller drikker, jeg får lyst til at gribe mit eget hår i. Han siger så mange lyde, sådan her. Bro, det er ikke med vilje, mand. Nej, jeg ved det godt. Det er ligesom, når jeg spiser. Du har set mig, jeg holder munden lukket. Jeg forstår ikke, at du vil sige så mange lyde. Men jeg ved det her. Hvor han drikker vand, jeg kan høre det herovre. I giver mig drikke jeres venstre nu. Du kan ikke smage noget. Kan du smage forskel, Mathias? Altså, jeg kan godt smage forskel på de to, men jeg ved ikke, hvad der er. Okay, det er interessant. Jeg starter. Ja. Okay, jeg siger venstre, var, eller den her, ja. Fiji, og den her, kildevand. Ja, okay. Den her, det er Fiji, den her, det er kildevand. Okay, det er jeres endelige bud. Ja. Sygt nok, I er ret. Begge to. Venstre, Fiji water, højre, kildevand. Støt. Smag med ubesh. De kinesiske fætter. Hvad? Hvad? Det næste produkt, vi skal smage, er jeg personligt rimelig begejstret for, fordi det er wasabi. Altså ægte wasabi? Ægte wasabi. Med rode. Der er måske nogle af jer, der ved det derude, der er måske også mange, der ikke ved det derude, men mange af jer, som spiser wasabi, som faktisk tror, det er wasabi, det er det rent faktisk ikke. Det, ifølge undersøgelser skulle det være omkring 95% af alt det wasabi, I tror, der er wasabi. Det er faktisk ikke wasabi, men det er lavet sinep. De bruger sådan noget, hvad kalder man det? Sinep? Sennepekstrakt, ja. Og så peberrod er det primært lavet på. Så alt det der grønne, I får noget USB sushi, det er ikke wasabi. De kalder det bare wasabi. Hvordan bliver det så grønt? Sennep er... Sennep er gul, jo. Når du lugter til normal wasabi, så er det sådan meget sennepstærkt i næsen, ikke? Ja, det går lige i mit hoved. Ja, præcis. Og efter sigende, så skulle den rigtige wasabi ikke have den effekt. Okay. Det skulle smage galt. Ja, så det prøver vi lige at teste nu. Mm. Så den falske wasabi koster 23 kroner. Den ægte wasabi kostede 100 kroner. Ja, tak nu. Ja, vel. Wow. Okay, og det her er nummer 2. Ja, så ved jeg godt, hvilket det er. Ja, ikke? Er det ikke sygt? Jo. Er det ikke vildt? Nummer 2 krasser slet ikke i næsen. Ja, okay, jeg må gå med. Hvad der måde i hvert fald. Okay, kom, lad os se. Jeg glæder mig faktisk til at smage, hvordan ægte wasabi det smager. Okay, vi har desværre ikke noget sushi, fordi Volt, de sponsorer ikke ret den her video. Men... 3, 2, 1, go. Ah, min min næse. Og hvad er jeres umiddelbare bedømmelse efter den første? Fik wasabi der. Ja. Skal vi... Ja. Bro. Er det er med støt så meget, bro. Slap af. Bro, jeg elsker mad. Man kan godt se, hvordan fake... Du ved, det har nogenlunde de samme nuancer, nogenlunde den samme smag, ikke? Ja. Men den, vi spiste sidst... Og det er jo sagde flot nu, hvis jeg ikke er forkert. Men i hvert fald, den, vi spiste sidst, den var sådan... Den er lidt kras, men så har den sådan... Den smager lidt af nødder også, og så er den lidt sød. Og den krasser ikke, at man lugter til den, men hvis du spiser for meget, så krasser den op i ganen. Okay, så jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, at I begge synes, at, eller tror, at højre side, den ægte, venstre er fake. Ja. Ja. Og det er selvfølgelig også rigtigt. Ja, I ved godt, at man må kun lade 3 stykker være på en tallerken efter, ikke? Ellers skal man betale ekstra. Ja, det er det der oliekanet, du... ad libitum, ikke? Ja. Så Mariah, hun tror, hun er sulten, så bestiller hun fucking 10 af de der gyoza. Spiser 2-3 stykker.
Så prøver du resten i tasken. Okay boys, så det næste vi skal smage på, det er flødeboller. Så vi har nogen for Spangberg, og så har vi nogen for Sailing Group, som jeg havde et lille uheld med. Hold den lige mere flat. Jeg prøver. Nej, nej, bro. Her det er flat. Hvor sådan der. Ja. Fuck. Ja, Mathias, din venstre. I kan bare gå i gang. Okay, hvad skal jeg tage først? Højre. Mathias, Jumal har allerede flækket højre. Jumal har flækket højre. Din bæretrækning går op med sådan 15% om spiser. Min næste er totalt op med din næste bakke, du. Shima, klar til venstre. Din næste er helt top. Hvad siger du? Klar til venstre. Ja. Kom. Ja, jeg har den. Jeg har den også. Ja. Okay, hvis jeg siger venstre hånd, okay? Mm. Og så tæller ned på 3, 2, 1 nu, og så siger begge to, hvad det er, okay? Okay, på nu siger du det, okay? Ja. Venstre, 3, 2, 1. Smart. Dyr. Ja. Dyr og spejl, ja, ja. Okay. Jeg kunne ikke huske, om det var spejl eller ej. Det var dyr. Ja. Rigtigt. Var det rigtigt? Ja, ja, rigtigt. Folk spørger godt. Ja, så sindssygt. Må vi tage jeg skal også en. Okay, så det fjerde og sidste produkt, vi skal smage, det er vin. Så forrest her har vi en helt normal papvin til sølle 28 kroner. Og bagved har vi en lidt mere fancy vin, som faktisk overhovedet ikke er fancy. Den koster 100 kroner, så cirka 4 gange så meget. Men... Hvad kan du lade? Svær din hjerne, den fungerer på en sjov måde. Simon, tror du kan smage forskel på en papvin og en helt normal vin? Bro, i det her omfang, der er brug for mig. Mathias, jeg ved, du har haft lidt flere, hvad skal man sige, smagsoplevelser med vin, mm-hmm. og har haft at gøre med... Undskyld, hvad ved du om det? Må jeg snakke færdig? Nej. Jo, Simon, jeg har været til vinsmænding i Paris i år. Hvad har du lavet? Jeg er fucking lige, bro. Jeg har drukket masser af vin. Okay, tak, Simon. Okay, ja. En god Pinot Noir. Ja, tror du, du kan smage forskel på det? Nej. Jeg kan prøve at gøre mit bedste. Overhovedet ikke, okay. Værsgo, Simon. Jeg ved ikke, hvad det er. Er der noget, I kan smage? Hvad kan I smage? Det er meget tynd. Den er tynd? Mm. Den er sur. Den er sur. Smager lidt af saftevand med noget alkohol i. Ja. Det er altså 1, 2, 3. Hvorfor skal du overdrive? Du overdriver altid. Altid. Nej, det smager lige så klamt, som det lugter. Jeg siger ikke nødvendigvis, det er papvin, men jeg kan ikke lide den her. Nej, det kan jeg ikke. Men altså, du skal ikke grave over det. Jeg tror, at den til højre er papvin. Ja. Og den til venstre er den på flaske. Okay. Den er jeg med på. Og hvad siger du? Højre er papvin, venstre er rigtig vin. Okay. Er rigtig vin på flaske. Og det er selv lige bud. Yes. Ja. Ja. Jeg sagde, det her var papvin, ikke? Den er helt mørk. Ja. Og den er helt lys. Ja. Det er det papvin. Det er papvin. Så vi gør det. Yes. Sygt. Jeg troede faktisk, Mathias han ville det rigtigt, efter han sagde, at det er saftevand med sådan, hvad sagde du? Saftevand med alkohol? Okay. 3 ud af 4. 3 ud af 4. Nå, ja. Det er okay, Sjul. Ja, det er 3 ud af 4, det er okay. Det er fint. Det er helt fint. Er I tilfredse med resultatet? Ja, men altså. Ja. Vi har fået smagt ægte wasabi, vi har fået Fiji water, vi har spist flødeboller. Vi har fået rigtig lortevin. Ja. I er faktisk blevet forkælet. Nej. Altså, vil nogen vil nok Fiji water. Wasabi importeret fra Japan. Så også ringer på lige om Spangberg flødeboller. Ja. Tak fordi I så med. Det var alt, hvad vi havde for den her gang. Hvis I har nogle gode forslag til, hvilke produkter vi skal have med næste gang, så skriv det hellere gerne ned i kommentarerne. Indtil da, husk at like, subscribe som altid, og så ses vi næste gang. Simon? Hvad skal vi næste gang, Simon? Okay, pizza det var en god idé. Pizza kunne være en god idé. En billigere eller dyr duer. Nej, eller...